her. Min baggrund er ikke, at jeg er landskabsarkitekt. Min baggrund er i planteverdenen, som planteskolegartner og gartneritekniker, som det hed i gamle dage, inden for det område. I dag fungerer jeg som træ- og planterådgiver over for dem, der arbejder med specielle træer i professionelle sammenhæng. En af de opgaver, jeg har haft, det har været registrering af bytræer. Og der kommer jeg jo rigtig meget rundt og ser, hvordan træerne fungerer i byen. Og det, I kommer til at opleve nu, det er en masse gode eksempler, og også mindre gode eksempler. Og først og fremmest en idé med måske at tænke anderledes, når man placerer træerne i sammenhæng med belægning. Hævede bede. Tendensen i byen er, at vi vil jo godt være moderne. Vi vil have noget mere grønt. Vi vil have byen gjort mere naturnær. Vi arbejder med larløsninger osv. Og belægningens funktion er jo først og fremmest, at der skal være plads til færdsel og til ophold. Og det er vi jo gode til at løse. Det, jeg ser ofte, det er, at man lægger gulv overalt, og så sætter man nogle møbler, og så skal der jo egentlig også være nogle træer, dem putter vi så ned i belægningen. Her er et eksempel fra et torv på et træ, som har stået i rigtig, rigtig mange år, og som er blevet gammel, og som jo egentlig er en drøm af et træ på et torv. Den vender jeg lidt tilbage til. Mulighederne. Jamen, jeg synes, der er nogle muligheder, vi kunne blive bedre til, og det er at kombinere træ og belægning, når vi tænker ophold, og egentlig gøre det sådan lidt i respekt for træerne og for den sammenhæng, der gerne skulle være. Der sidder en person herude, og det synes jeg er tankevækkende, fordi jamen, når man færdes i byen, så er det ikke altid, der er plads til at sætte sig. Men når man får muligheden, så benytter man sig af den. Så man kan bare kigge på, når folk færdes i byen, jamen, hvor har de muligheder for at slå sig ned? Det var en anden vej. Hvad hedder det? Det er ikke alt, der lykkes. Her er der træer i belægning, formodentlig ikke med bæredygtige vækstlag under belægningen. Men det er samme træart her og her. Og i min optik, og det synes jeg, jeg ser rigtig mange gode eksempler på, så glemmer vi nogle gange, at uanset hvor meget vi kæler for træerne under belægningen, så er det en nødløsning med træer i belægning kontra i åbne vækstrum. Traditionen er, vi vil gerne have belægninger, og vi vil også godt have træer, og vi vil have siddepladser. Men i byen kan det nogle gange være svært at lege, jorden er giftig, fordi der er ikke ret mange steder, hvor den er fremme. Jeg har lovet at snakke lidt om økonomi også, men jeg kan jo ikke lade være med at tænke, at det træ her, det trives jo ikke super godt. Det kunne godt være, at vi skulle plante et nyt. Men hvad koster det at plante et nyt med den valgte løsning? Den måde, vi gør det på i dag, det er jo, at vi forbereder træplantning. Og når vi så har gjort det, så planter vi træet, og så ruller vi belægningen ud. Og her har man mere eller mindre glemt, at der skulle der egentlig også være plads til lidt bord og bænke. Men det har man så været heldig at kunne sætte efterfølgende. Her er der et torv, hvor der står et par flotte lindetræer. Der er et springvand, og så har man sat nogle blomsterkummer osv. efterfølgende. Men der er belægning omkring træerne, men den bliver ikke brugt, og træernes rødder er i konflikt med belægningen. Der er jo ikke rigtig nogen steder til ophold her, hvis man skulle have lyst til det. Så belægningens funktion, det er jo egentlig kun at være gulv eller æstetik. Der er ikke andre funktioner ud over det. Men belægningen er svær at holde ren, og den hopper, fordi rødderne skubber til den. Det her er fra et torv i Koblenz, og der har nogle flere billeder fra. Der er biler, og der er alle mulige ting på det torv. Vi går lidt tættere på. Og så er der så nogle bede rundt omkring træerne, hvor der er plads til både græs og blomster, og ikke mindst, at folk benytter sig af den. Der er biler, der er blomsterkummer, der er møbler og ting og sager. Det er ikke kun træer. På det samme torv er der faktisk også en grøn oase, og den er da i høj grad benyttet. Men et eller andet sted, så er det jo, at byen giver plads til ikke bare et træ, der stikker op af asfalten, men
til en grøn sammenhæng. Et andet sted, som jeg har stødt på, det er i Holland, det er i Gouda, eller Gouda, som de siger i Holland. Der står nogle plataner på torvet der, og den eneste grund til, at de træer, de står på torvet, det er, at de står i nogle hævede bede. Der er masser af biler, og der er boder og markeder og alverdens ting og sager, der gør, at hvis de har været ned i almindelig jordhøjde, så har de nok været kørt ned og ødelagt for længe siden. Her er et eksempel på, hvad der nogle af de aktiviteter på torvet. Den her vil jeg lige dvæle en lille smule ved. Hævede bede. Jamen, for mig at se, så byder de på nogle gode vækstforhold for træerne. Plantebedet er åbent, regnormen kan arbejde osv. Der er ikke nogen komprimering. Træerne bliver ikke kørt ned. De får mindre salt. Og der er et godt luftskifte. Hvad mere kan træet ønske sig? Og når træet lever længere, jamen, så får vi mere grønt i totalværdi. For træet fylder ikke ret meget i gadebilledet, når det er ungt, men det fylder i sin alderdom, og jo længere alderdommen er der, jo større længere tid har vi fornøjelse af den. Det spiller i den grad også ind på økonomi. Og er der et træ i et hævet bed, der går ud, jamen, så er det til at skifte. Vi skal ikke hen og flytte en masse belægninger først, bænke og andre sjove ting og sager. Hvis man laver hævede bede, så vil jeg anbefale at tænke metoder med bæredygtigt vækstlag ud under rammeplantningen også. Eller hvad hedder det? Bedkanten. Her er der et hævet bed ved Rådhuset i Aarhus, og det var egentlig der, jeg fik kig på det med de hævede bede og kunne observere, at det faktisk er lykkedes mange steder. Man kan diskutere størrelsen af bedet her, og den har så heller ikke helt været sammentænkt med sidemuligheder, for man har sat bænke ved siden af. Ups. Vi prøver lige at køre igen. Der er tænkt på ophold, og der er plads til at bevæge sig osv. Der er ikke nogen biler på torvet her. Der er blomster også. Her er der et typisk torv fra en mindre stationsby i Østjylland. Jamen, der er tænkt på planter, og der er tænkt på belægning, og der er tænkt på nogle blomster, og der er noget siddeplads bagved og så videre. Alle elementerne er der. Men sådan lidt firkantet sagt, så synes jeg ikke, man har fået særlig meget valuta for pengene. Hvad så, man tæller valuta i SF-sten? Ja, man har haft omkostningerne. Men det er jo lidt et spørgsmål om, hvordan man bruger budgetterne og hvordan man tænker det. For hvis I overførte torvet i Koblenz til stedet her, jamen der kunne jo godt have ligget sådan en lille bede der, og opfyldt de samme funktioner, og haft lidt mere frodighed. Jeg viser nogle eksempler her på, det med, at man lægger gulv, og inden man gør det, så planter man træ, og når man så har lagt gulv, så sætter man siddepladserne ovenpå. Sådan et sted her, der kunne der måske godt have været et alternativ med et hævet bed, der var sammentænkt med gulv og bygninger osv. Her er det et dæk oven på en parkeringskælder. Træerne kommer op af belægningen, og så er der lavet siddepladser, som er sat oven på belægningen. Jeg tror, man kunne samle vækstjorden, hvis man lægger den punktvis i nogle hævede bede på sådan et dæk. Så kunne det være noget belastningsmæssigt og så videre, som ingeniørerne egentlig kunne sige, hvor skal vi så plante træet og give det mere end måske bare 30 cm muld. Ved en havnefront, hvor der er plantet fyrretræer og græsser og ting og sager, man kan altid diskutere æstetik, men jeg vil gerne se de træer om 20 eller 30 år, hvor de er henne. Og igen, det er jo ikke sådan, at der løber 20.000 mennesker rundt på den plads her, så der var jo egentlig plads til, at man sagde, jamen der kunne egentlig godt være et større bed. Hvorfor skal det være 3 eller 4 små? Jeg sagde, jeg er ikke landskabsarkitekt, og det med linjer og sådan noget, det er ikke noget, jeg tænker. Men det, jeg ser som borger og som træmand, det er sådan, er træet på vej ned ad trappen, eller er det lige gået op?
og så står der nogen nede bagved hernede, hvor der også kører biler. Jamen et eller andet sted er de jo rimelig udsatte. Man kunne måske godt have tænkt det anderledes og sagt, var der ikke plads til et lidt større bed og nogle trapper, hvor man kunne bruge hele trappen. Den går igen i det billede her. Der er nok nogle linjer og en sammenhængende gulvflade osv. Fint. Men hvis jeg går ned ad trappen herover, så løber jeg ind i træet, og det gør jeg også heroverfra. Og det med at være gadefejer, det er da et godt job her, fordi der er der noget at feje. Den belægning herom, den har jo ingen funktion, udover at den skal genere træet, som så smider lidt rundt med stenene. Her er der plantet et træ, som har et lille muldbed, så er der lagt belægning bagved, en ellers flot designet bænk til at sidde rundt om. Men jeg tror, at træet ville have haft det bedre, hvis man havde tænkt det anderledes. Igen et eksempel, det her fra Herning. Ja, der er noget konflikt mellem træ og belysning, og der er godt med belægning. Og når belægningen så er lagt, så sætter man der nogle flotte bænke. Nye plantet træ i Dragør. Træet bliver ikke kørt ned, fordi der er sat nogle elementer rundt om, som man også kan bruge til at sidde på. De er også tænkt som til cykelparkering, kan jeg se. Men der kunne man jo måske også have tænkt at sige, jamen skal vi hæve træet lidt over niveau? Vi passer på de gamle træer, når vi lægger gulv. Men gulvet er vigtigere end træet. Og det er jo ikke et gulv, der bliver brugt så meget, fordi det er jo ikke til at holde ren. Og træet er heller ikke helt tilfreds med det. Og i dag tror jeg, at man har brugt en masse penge på at egentlig forbedre vækstforholdene rundt om træet, fordi man egentlig gerne vil bevare det på torvet. Et par små designeksempler. Her er det fra Christiansfeld, hvor man på et torv har valgt at plante et træ som i et hævet bed. Jeg vil godt have haft bedet lidt større, så vi også godt have, at man havde beskåret træet, så det var harmonisk. Det er et tulipantræ, hvis der er nogen, der vil vide det. Et andet design er et hævet bed. Placeringen undrer mig, fordi den er lagt ude ved et lille sportsanlæg i et boligkvarter, men egentlig i en plæne. Og skal ideen fungere, så synes jeg, så skal den jo være på, hvor der er belægninger. Jeg tror ikke, at ringene her er tænkt til træer. Det er fra Holbæk. Men jeg kan godt lide designet i sammenhæng med gulvet, og det kunne jo godt have været sammentænkt med noget træplantning. Hævede bede kan man bruge i relation til niveauregulering. Det her fra et torv i Hamborg, hvor jeg vil godt have haft bedet noget større, men der er jo ingen tvivl om, at de bliver brugt, og de skåner træerne. En gadelukning, hvor man egentlig har lavet en, for mig at se, æstetisk flot lukning. Belægningen kører rundt og så videre. Man har lavet et pænt stort åbent bed. Men på stedet, det har ikke ret meget funktion udover at være æstetisk. Havde man lavet et hævet bed, så kunne jeg have sat mig og spist min is, hvis jeg var på tur. En anden gadelukning, og det... Gadefejeren, han er afskediget, så han får ikke lov til at fejre asfalten bagved. Men det har været lidt besværligt at lægge den. Og den har heller ikke nogen funktion, udover at drille træet. Nu er det plataner, så de giver ikke sådan lige op. Ja, nogle gange så har jeg det som om, at jeg har for små sko på. Der er ingen tvivl om, at håndværket er godt. Men lindetræer, de kan jo godt få en stammediameter på en meters penge eller sådan noget, når de vokser til. Men det er ikke tænkt ind i det her projekt, for det skal de ikke have lov til, og det får de nok heller ikke. Ja. En vandtæt belægning og et lindetræ i en gågade, men jeg tror ikke, det er så mange år, man har det lindetræ. Nyplantet træ, en kæmpe plads, og den plads er aldrig nogensinde fyldt op af personer. Så hvorfor der ikke måtte være lidt mere jord til rådighed, det ved jeg ikke.
Så har jeg sådan en lille pointe, fordi når jeg er ude og registrerer gadetræer, så ser jeg også, hvad private folk de gør. Og mange gange, så det med, at jord, det er noget besværligt noget, det skal jo holdes rent, og vi skal hakke det og gøre ved. Det ved man ikke, at man skal med skæver, eller skæver kan man ikke hakke i. Belægninger kan man have problemer med mos og ukrudt osv., og bladet skal fejes væk osv. Men herre og fru Jensen, de er lærenemme. Og her synes jeg, når man vælger at lægge gulv på den her måde, så er det jo et eller andet sted at lave herværk på nogle flotte håndværk, eller hvad hedder det, huse. Og det behøver man jo strengt taget ikke. Der er jo andre løsninger, der er meget smukkere og også funktionelle, og hvor man kombinerer det grønne og belægning. En ting, der kan undre mig lidt, når jeg kommer ud omkring, det er, at man nogle gange lige måske ikke helt har stoppet op og tænkt, hvem er egentlig ejer af det her anlæg? Og ville ejeren egentlig gå ud og bestille det, han har fået leveret? Ejeren af gulv og træ og møblevang er formodentlig den samme. Og herover ejeren af gade, træ og belysning er den samme. At det er resulteret i Danmarks mest oplyste træ, det her. Vi ved det jo egentlig godt, at åbne vækstrum giver mulighed for vækst. Og selv på en parkeringsplads, hvis man tænker det, så er der jo mulighed for at få noget, der trives. Skal vi blive gamle, skal vi have tid, eller skal vi have plads? Og vi skal have tid til, til pause og fundere. Selv på det her torv, hvor man har det her flotte træ, så har man så plantet nogle nye, og de er i måske i bæredygtig vækstlag, men med bænke sat op rundt omkring. Hævede bede, jeg mener det til gavn for træerne, og hvis man får det designet rigtigt, så fungerer det. Og økonomisk så er jeg ikke i tvivl om, at det er billigere end udskiftninger i belægninger. Jeps, jeg har et sted at sætte mig, når jeg er turist, og jeg siger tak for opmærksomheden.